Hej og velkommen tilbage til episode 9 eller sådan noget. Ja, nej, jeg ved det ikke. Det er også lige meget. Nu er det 10, ikke? Er det 10 nu? Der er godt nok mange. Der er Eternal Day udenfor nu. Okay. Okay. Goodie. Jeg skal lige sætte mine bukser sammen, og så er jeg klar til at gå. Jeg skal lige skrive ned til Carlsen. Skal vi ikke bare... Oh shit, der var en spider. No. Der kom bare lige en spider, og jeg var lige ved at skrive noget. Ja. Hvad hedder det? Oh. Ja, nu ryger han ned. Det var bare mig, der sagde, at Carlsen skulle dræbe sig selv. Skulle han det? Det var sgu fandme pænt sagt. Go kill yourself. Han var i DM3. Nå, drenge, vi er med oppe. Mm-hmm. Ja, men husk lige, vent lige med at smadre. Jamen, der er smadret, og der er dag. Nå, men lad være med det. Nej, Jeff, du tager bare tingene, når du går op. Okay, pis, okay. Der er en witch lige ude foran. Uden foran hvad? Lige ude foran, hvad tror I? Altså, hvilken vej ud? Lige den her vej. Der er en witch lige herovre. Jeg løber den anden vej ud, så. Kan man ikke? Vi kan godt løbe væk fra hende, hun har ikke set mig i hvert fald. Drenge, jeg foreslår, at vi ikke går til 0-0 lige nu, men leger bitch-agtigt og venter dem på, at de andre står hinanden ihjel, og så boner vi dem til sidst, skal vi ikke det? Skal vi sagtens. Vi er, bare, ja. vi er bare det hold med mindst liv, tror jeg. Ja, men vi... Oh, der er også et skelet. Så du det der skelet under træet? Jeg hørte det. Jeg så det. Jeg løb bare. Ja, der er et skelet under træet. Er du med, eller hvad? Ja. Gøb, du skal passe på, når du kommer op. Du skal bare løbe så hurtigt du kan. Der er en witch og et skelet lige ude foran dem. Ja, skal jeg prøve at gå efter og nakke skelettet? Jo, det kan du godt. Ja, jeg prøver, så du kan tage skelettet, men ikke witch. I hvilken side er de til? Den her vej. Grip, kan du se mig? Ja. Kom den her vej ud. Jeg leger lige ninja skills her. Kom op her, grip den her vej. Bare du kan gå den her vej, så dør du. Så kan de ikke tage dig, så kan witchen ikke se dig. Kan du tage skelettet? Ja, men jeg vil ikke. Du, jamen, jeg står her. Bare gå væk fra det. Bare gå væk fra det. Vi andre, vi går, vi flygter bare. Det her, det er altså vejen over mod sporen. Jeg siger det bare. Okay. Jeg foreslår, at vi prøver at holde os lidt væk derfra. Jamen også samtidig ikke sådan rigtig langt væk, fordi vi skal jo... Altså... Det er også lidt fedt sådan at holde øje med de andre. Okay... Spise, han spiste lige et æble. Spiste et golden apple, kunne jeg se. Oh. Ja. Amic boys. Og hvad hedder det? Judex? Hvad? Nå, I derovre. Pletskud. Wow, der bliver skudt. Hvad? Eller hvad? Benjamin siger pletskud. Bliver der skudt nogen? Ja, det kan også være, fordi han er ikke fuld liv længere, måske han har med et skelet. Det kan også godt være. Er han ikke fuld liv? Benjamin og Per hedder... Åh, oh, der er Village, liv. Der er Village. Men den er nok rated. Ja, og vi er lige ved siden af spawn. Åh. Oh. Basically lige ved siden af spawn. Ja, vi kan godt gå over og se, om der er nogen, og så kan vi jo selv flygte, hvis der er... Det er lige noget rockmusik på, så jeg klarer det kamp. Ja. Okay, nej, ja, du optager jo ikke. Det er kun mig og Judix, der gør det. Ja. Jeg ved ikke, fuck det her, det bliver noget helvede at redigere i til sidst. Men... Ja, lige præcis. Du har ikke bare tænkt dig at lægge det ud som en hel... Var det ikke som en helt fin? Nej, men du er altså... Nogle af midtepisoderne, hvor vi fucker lidt op, kan det måske ikke være, der skal... Altså, jeg sådan... Jeg stopper min recording hver gang, der er en ny episode, sådan så den deler det op, sådan så det er nemmere at redigere. Vi har 17 raw porks, vi skulle få et emerald, eller 14 raw. Hvis vi ikke har emeralder, mand. Nej, jeg tænker, vil du ikke, man dør emeralder, mand? Lol, der er bare vand her. Overvejede vi få en Ephesians 2 skål for 6 emeralder? Der er jo mad på de her farme. Ja, så tag det. Vi kan få en Featherfalling IV for en bog og 14 emeralder. Ja, yes, det er ikke worth it. Nej, især ikke fordi der er en, der sælger emeralder for 17 kulde. Altså, vi skal ikke til at trade her, vi skal bare videre. Ja, jeg skal bare lige sætte, der var noget. Drenge, vent på mig. Jeg synes, jeg så... Er du over, fordi du ser nogen? Nej, jeg troede bare, jeg så nogen. Nej, jeg kan ikke se nogen. Er jeg ret sikker på. Løber vi bare videre? Jeg spørger, der er lava derovre. Der er lava her. Må jeg spørge, hvor I løbet hen? Judex, bag dig. Bag dig. Nå, ja. Det er også der, hvor jeg lige var løbet over. Okay, der er lava flere steder her. Og der er en cave under, for jeg vil have zombier. Ja. Forslår så bare, at vi går lige ud, gør vi ikke det? Jo. Det tror jeg også. Gud, man flugt nu. Det er de der bjerge, der skaber en bue. Bue? Ja. Flokken er mange efterhånden, mand. Ja. Okay, der er bare ocean herude, mand. Det kan vi ikke bruge til en fucking skid.
Hvad venter der? Okay, Ocean Monument. Det gider vi fandme ikke over for os på, at vi dør indstil. Nej, I know. Oh. Der er noget savanne der. Så skal vi forsøge at krydse over her, tror jeg ikke det. Jamen hvad, skal vi ikke bare gå mod nullen? Nej, jeg har ikke lyst til at dø med det samme. Jeg har heller ingen grund. Altså, hvad er det, du vil finde? Ting. Det ved jeg ikke. Jeg vil bare sørge for, at vi ikke... Eller jeg vil bare... Jeg vil bare gerne... Vide. Altså, det er lidt... Wow, prøv at se gult hold. Der er et hul. Wow, man. Is og Doggy har taget det gule. Ja, shit. Det er andet klart godt. Nej, okay, vi kan godt prøve at stille og rulle en list ind mod 0-0. Hvis nu vi ser nogen på vejen, kan det være, at vi kan tage dem. Ellers synes jeg bare, at vi skal forsøge at holde os lidt stille og roligt. Skal vi tage den forsigtige, og så bare gå efter sejren stille og roligt. Per skal ikke have lov at vinde. Nej, det skal han ikke. Det skal han ikke. Det får han heller ikke. Per Benjamin. Hvis bare Per Benjamin bliver slået, så er jeg godt tilfreds. Der ligger en village mere end de herovre. Hvorfor er du så tilfreds? Fordi det er Per Benjamin. Okay. Jeg er altid tilfreds med at vinde over, hvad hedder det? For det første er jeg rigtig glad for at vinde over Anders. Jeg er altid tilfreds med at vinde over nogen fra EverPvP. Ja. Også bare Per, fordi Per han er sjov at vinde over. Hvis der ikke også noget med, han har været med til at vinde et par gange efterhånden? Jo, det er rigtigt. Og Gløb, du har også været noget en gang, har du ikke? Ja, altså den ene gang, jeg var med til Catch-Py UC, der vandt jeg. Ja. Ja, jeg vandt uden at miste noget liv. Det kommer ikke til at ske i dag, du har ligesom mistet noget. Ja, ja. Der er en villager, men den er vist blevet raped. Ja. Det er utroligt, de lever faktisk meget tæt på hinanden, dem her, gjorde ikke det? Jo. Jo. Okay, vi går stille og roligt ind mod 0-0 af det her. Ja. Og det er jo en dag stadigvæk, det havde jeg glemt. Nå ja. Hva? Ja, der er jo hele tiden dag. Ja ja, jeg har Nogen der har mad, jeg har kun to af de der porkchops. Åh. Nå nej, det var bare hans absorptionshjerne, hjertet der mistede. Sådan der, tak. Han mistede. Okay, dog, hold lige øje her. Doggy og anden. Især. Ja, 0-0 i ørken. Vi skal altså liste som en... Ja, 0-0 i ørken, som jeg husker. Jeg er ikke så vild med at gå i krig mod nogen, fordi så mister vi... Der er stadig rigtig mange hold tilbage, nemlig. Ja, det er den op derfor. Men på den anden side, så bliver det også sådan et rimelig ja, nogle fede videoer, hvis vi nakker nu. Skal vi lige skaffe nogle flere æbler, måske? Ja, men guld har vi. Ikke nej, men det kan jo være, at vi lige pludselig får det. Jeg synes faktisk ofte, man mangler æbler, men mangler guld. Ja. Ja, wow, der er også noget cave-agtigt nede her, tror jeg måske. Blå team. Hvad? Vi er... Hvad har vi? Hvad? Er det en god pil? Hæ? Nej, men det er Benjamin, der skriver. De har vel pvp lidt. Vent, hvad? Så ringer jeg scouter lidt igen. Det gør jeg også. Sådan lidt bagud. Måske har han set os. Og så siger han, var det en god pil? Nej, men det var for noget tid siden. Okay. Ind af. Er du over på træet? Ja, mig. Ja, det er jo ved at fælde. Åh, oh, Jesus, det kunne du godt have sagt. Jeg tror, jeg var ved at fælde det, før du hoppede derop. Ja, okay. Jeg skal lige se, hvor lang tid der igen. Der er 10 minutter tilbage i den her episode. Ja. Åh, først siger han, har lavet introen nu. Okay, det er meget. Det har han skrevet, eller hvad? Ja, i Skype. Må se chat. Men han har også masser af tid efter, at vi bliver ved ham totalt. Okay guys, 0-0 er et eller andet sted i ørkenen. Ej, Yoshi han fik nogle rigtig gode slag ind på mig, tror jeg. Ja, var det ikke Fossi, der tog dig bagfra? Tror jeg ikke. Nej, okay, jeg tror også Fossi han fik et enkelt slag ind, det er en rigtig. Vent. Er det Sugarcane? Ja, det er Sugarcane, der er lige. Eller er det en player? Det er Sugarcane. Ja, det er Sugarcane. Jeg kan i hvert fald ikke se nogen player, så. Okay, drenge, jeg har et enkelt æbe, men nu har jeg to. Okay, Grip, vi er på siden af dig. Hvad? Vi er her. Jamen, jeg ved godt, hvor I er. Det var mere bare, at jeg vil hen og hente æble. Godt. Nu har vi i hvert fald to æbler. Klokken kvart over viden af den. Den ene af de har været i gang siden halv ni. Ja. Drenge, skal vi ikke løbe videre? Hvilken vej? Skal vi ikke holde os lidt i skoven? Jeg ved ikke helt, hvis de andre prøver at fight inden den længe. Er der nogen, der fighter? Jeg ved ikke, der var... Altså, Bisse, han er langt nede nu. Benjamin har her meget liv nu. Og Per. Altså, de har health potions eller sådan et eller andet, tror jeg ikke. Nej, det må man jo ikke. Jo. Health potions, men man ikke har regen. Nå, det er regen potions, man ikke har. Ja, for regen, det er for OP. Ja, det er rigtigt nok. Vi har ikke engang lavet netter. Det kan jeg godt lide.
Jamen har alle været en... Altså, nå, der er, ja. Den eneste grund til at tage ned, det er, hvis man har melon, så man kan lave health pods. Ja. Ja, det har vi ikke engang. Durex? Ja. Jamen. Jeg ved ikke hvorfor, men af en eller anden grund, så er jeg blevet lidt snottet efter det her USA. Jeg har ingen idé. Hvorfor? Ja, øjeblik, dreng. Carlsen skriver lige, kan jeg godt bare lade min PC stå på i seng, så vil jeg bare skrive ja til ham. Hvad var det, han sagde, siger du? Jamen, hvad hedder det, kan jeg ikke bare lade min PC stå, og så gå i seng? Ja. Nå. Der er en brændende zombie. Jeg kan ikke se jer, drenge. Jeg kan ikke se jer. Du er der. Jo, du kan. Du er der. Fuck, jeg skal have noget edder nede på træ. Brændende zombie, ja. Sådan der. Wow, en ørken cave. Hvor er folk henne så? Og sige, du skal ikke spamme UHC intro linket midt i UHC for helvede. Øj. Okay, videre. Kom af. Forsigvis. Det er langt endnu. Det her er nok et af de længere UHC, jeg nogensinde har været med til, tror jeg. Ja, det er rimelig. Og prøv at se, hvor mange hold der er tilbage. Wow. Ja, der er mega mange hold nu. Ja. Nok med godt det her. Det kommer til at gå mange uger, før det her det er færdigt med at blive oplevet i 20. Ja, ja. Skal vi løbe ind mod 0-0? Så er vi gået for langt, så skal vi tilbage, ja. Hvad, er skrevet, hvad hvis vi går, hvad hvis vi går herop? Vi kan ikke prøve at stille os på et bjerg. Jeg har en stack cobblestone, vi kan mure os ind i, hvis det er. Ja. Jamen det har jeg også. Jeg har faktisk meget. Har I en laverspand? Det har jeg nu. Prøv lige at vælge lidt. Skal vi ikke gå derop på, men der skal vi da være med at sætte noget op, og så falder vi ned. Prøv lige at vælge lidt, guys. Det er lige stående. Prøv lige derop. Bedre udsyn. Jeg går i hvert fald lige derop og fjerner lige en sandblok afsted. Prøv lige at se til, hvis jeg kan fjerne sandblokken, Greg. Jamen simpelthen kan du fjerne den. Ja, så jeg ikke falder ned. Kan jeg fjerne den der? Hvorfor du fjerne den? Fordi så sørger jeg bare lige for, at det her ord, der sidder løst, det falder ned. Så vi kan stå heroppe og eventuelt bygge ned. Vi kan bare bedre se heroppe. Er der mere, der kan falde ned her, hvis vi bygger på det? Tror jeg ikke. Jo. Pas på. Det ville jeg vel også falde ned før. Ja, der. Pas på. Der er stadig lidt mere. Hov. Ja, den lige nedenunder. Sådan der. Er det det? Der er også lidt over i den anden ende. Du kan se, der er en til højre, og så... Ja, der. Ja, det er vist fint. Ja. Jeg kan ikke se nogen af visen. Kun 200 blokke fra 0-0. Altså det er deres skyld, hvis der ikke... Det er deres skyld, hvis der ikke sker noget. Der er stadig 7 minutter tilbage i episoden. Ja. Jeg står også bare og kigger. Men skal vi ikke bare videre? Jo. Lad os kan love det. Judex, kommer du ikke op til os? Ej, skal vi ikke ned? Jo, vi kan også gå ned til dig. Vi går over jeg til... Jamen, jeg skruer lidt ned igen. Der er en god varmning. Judex, kommer over til jeg kommer. Jeg tror, men at... Sådan der, far. Gør det. Jeg kommer. Blot, der ligger bare kaktus her. Hvad? Hvad var det? Hvad? Jeg synes, jeg så noget hvidt nede i en cave. Det er dejligt, at der er nogen ved siden af mig. Så kan jeg sætte nogen ud og hente vand. Jeg er lidt usikker, men jeg synes altså, jeg så noget hvidt nede i en cave. Du ikke tage dig med? Judex? Vent lidt. Judex? Vent lidt. Der er ikke noget. Okay. Jeg synes bare, jeg så noget hvidt. Sådan, der lignede noget armor eller sådan noget. Det. Der står sådan noget luret på os. Hvilken vej løber I? Okay, jeg er lost. Vi er lige om bag det bjerg der. På den anden. Oh, jeg kan se jer. Mand, det var tiltrængt. Nå, blive det helvede at forsøge at lægge det her op på Dropbox og sende det over til min egen computer. Folk, de gemmer sig. Nej, det gør de ikke. Spawn? Ikke, Spawn alle er bare ved 0-0. Jeg tør ikke gå ned til 0-0, især ikke hvis Benjamin og Kasper de er der, de rækker alle. Ja. Godt, lad os gå mod 0-0. Vi bliver også nødt til sådan at få noget til at ske nu. Vi bliver nødt til sådan at tage lidt chance og så løbe tættere på. Der går lige nogen bag mig, drenge. Ikke altså og snakker.
Nå. Ja. Ja, det kan godt være. Bare lige sådan... Mathias Danmark, han har fået ret meget liv. Han er pænt OB, men jeg tror seriøst, Benjamin... Oh, okay, Bisse, han har... Bisse, han mistede lige lidt. Eller nej, han fik lidt. Han liv? Nej, han fik jeg tror faktisk, liv. Jeg tror, han fik lidt liv. Åh, jeg skal have noget... Kan vi ikke lave for lidt action, og så gå ned og mine? Okay, det kan vi godt. Hvad? Det kan godt gå ned og mine. Nå, det var ikke, jeg sagde ikke, det var mere, hvis de har fået guldæbel, så er det fordi, de har været ned og mine. De kan ikke bede om mere action, hvis de... Jeg tror selvfølgelig, at de er nødt til at gå ned og mine, hvis det er... Altså, de kan ikke bede om mere action. Jeg er ikke op for at lave de helt store action-agtige... Åh, drenge, jeg tror faktisk, det er den edderkopspawner. Åh, shit. Ja, drenge, det er det. Tror jeg. Pas på creeperen, Jørs. Åh, fuck, den kan jo komme igennem. Der er også en skelet. Drenge, vi kan vildt meget farm XP her. Ja, yeah, der er også en spawner. Lad være med at svare, Jul. Jule X? Ja, jeg er lige heroppe og holder øje. Okay. Du holder, hvad svarer Jul? Ja, okay, vi svarer ikke Jul. Nej, vi skal ikke svare. Nej, det er skelet spawner. Hey, der er en village. Vi er tilbage. Spawner? Ja, der er mange... Kan du ikke bare nakke spawneren, hvis der er? Så tage ting eller sådan noget. Nå, nej. Er der noget i kisten? Oh, der var... Jamen, det har jeg ikke lige tjekket endnu. Men der er ikke vildt meget farm XP, så får vild OP gear her. Wow. Nå, er den hvad er det for en spawner? Edderkop. Nej, det var skelet. Nå. Okay, hvad hedder det? Jeg tror, at nogen har set kisterne. Jeg kan ikke se dem, jeg tror, de er blevet rapet. Hvem? Nej, jeg kan godt se dem. Okay, der var en sadel. Benjamin og Per, de er bare fuldt liv. En sadel og hvad, sagde du købt? Sadel og... Nå, der var et spar, der var kun en sadel. Hov, han løb Tarki og blå, vi er blå, husk lige det. Tarki der blå? Hvad? Der er fight mellem blå og rød, og dem der nu. Åh, det er godt. Kasper tog lige damage, og Dogge tog damage, og... Ej, han har lige fået fuld liv. Helt op igen. Igen, de har hele... Nå ja, hvem er det? Ja, Julix, står du ikke deroppe og holder øje? Ja, jeg står og holder øje. 100 p, de har, hvad hedder det, heal potions. Kasper og Benjamin, tror ikke det? Jo. Godt tænkes. Julix, jeg kommer op og kigger så med dig. Jamen, der sker ikke så meget herop. Nej, det er bedre, at der er nogen, der går rundt og kigger. Åh, fuck, det var egentlig dejligt med noget at drikke. Fuck, man. Jeg havde måske forventet, at jeg kunne gå i seng klokken 12:30 i nat eller sådan et eller andet. Ja. Efter hvor vi startede, hvis nu vi sidder 2 timer, så skulle vi lige snakke lidt bagefter, og så skulle jeg lige stoppe serveren og rydde lidt op på den og sådan noget jo. Ja. Man skulle forvente, at jeg kunne gå i seng nu her om 5 minutter, men nej, det kunne jeg ikke. Vi er stadigvæk i gang. Mhm. Det er godt. Men Julex, ikke gå for langt væk, vel? Nej, jeg løber bare det der over mod spawn, nemlig. Okay, hvad hedder det? Dog er ret langt nede, og han tager skade lige nu. Okay, ja. Okay. Hvad hedder det? Og gul holder også pænt langt ned. Kasper og Dog er i fight. Og Benjamin. Dog dør. Dog dør. De tager ham langt ned. De tager ham langt ned. Kom nu, Per, dø. Dø, Per. Dø, Per. Nej, han... Health potions for the win. Per... Nej, han har... Nej! GG! Ej, så død. Ej, de kunne godt lige have fået lidt længere ned. Jeg vil ved med de her health potions. Jeg tror ikke det... han tager stadig... Mister stadigvæk liv, Benjamin. Tror du ikke det på grund af fall damage? Garanteret. Nej. Så kan man da sove. Nej, han mister mere liv. Han mister mere og mere. Jeg kan slet ikke, jeg ryster så meget. Wow. Jeg sad også og rystede lige da vi havde dræbt Yoshia. Og først der var ja, jeg sammen her. At adrenalin den pumper bare for the win, man. Ja. Yeah. Men vi er dem der faktisk klarer os bedst lige nu, tror jeg. Ja, vi er dem med mest liv. Er vi? Ja, det hold med mest liv. Mathias Danmark han er det hold med mest liv. Men altså ikke når man tæller hjerter til sammen, men combined er vi dem der har flest liv. Ja. Men jo måske gennemsnit så er vi... Nej, jeg tror Jul kører Jul, han overgås, fordi han er med liv. Ja, det har du ret i. Vi har 3, 6, 9... De har 11 hjerter i det hele, og de har 3, 6, 9... Tør jeg at løbe længere mod spawn? De har 16 hjerter. Bare for at tjekke. Okay, drenge, vær klar. Der er 14 sekunder tilbage. Okay. Skal vi tælle ned? Nej, jeg snakker 5, 4, 3, 2, 1. Bum. Nå, men tak fordi I så med i den her episode. Ja.